som jeg allerede har glemt, hvad hed, og 2 nye idéer, som jeg også har glemt, hvad hed, og 1 ny idé, som jeg ikke blev spurgt om, hvad hed. Det er altid. Vil vi videre? Nej, vel? Godt så. Nå. Jeg hedder Martin Skåning, jeg skal være jeres billedleder for i dag. Og jeg ved ikke, om I har været inde og kigge på banen, alle sammen, dem som der godt vil ind og se på den, men ellers bliver I kastet ud i det lige om et øjeblik. Jeg læser lige banereglerne op. Hvis I har nogle spørgsmål til dem undervejs, så lige brug den i vejret, så tager vi det med det samme, fordi hvis vi vender tilbage, så har I garanteret glemt det. Under hele spillet skal der være full face maske, undtagen i safe zone, som er herinde, i denne her indhegning, vi befinder os i nu. Masken skal være godkendt af spillederen, det er mig. Kun spillederen kan give tilladelse til, at man må tage masken ind på banen, og det sker ikke hernede. Er man ramt, så er man ramt, og ved tvivl, så skal man betragte sig som ramt. Og ramt våben tæller. Rammer man en af sine medspillere på samme hold, tæller det også. Bliver man ramt af rikocherende kugler, tæller det ikke. Det vil sige, hvis kuglen i sin bane har ramt et massivt objekt, f.eks. en mur eller en træ, der har ændret dens bane markant, før den rammer en spiller, så tæller spilleren ikke som ramt. Hvis kuglen i sin bane har ramt et objekt, som ikke ændrer dens bane markant, f.eks. blad eller græs, hvor den er blæst lige igennem, før den rammer en spiller, tæller spilleren som ramt. Nogle spørgsmål til det? Folk, der ikke har hørt de her regler før? Nej? Okay. Bliver man ramt, så råber man ramt, højt og tydeligt. Og markerer man er død ved at lægge en hånd på hovedet, indtil man er uden for skudzonen. Derudover kan også anvendes dead racks. Når man er ramt, må man ikke tale eller på anden måde kommunikere med andre spillere, heller ikke via radio. Når man er ramt, så skal man forlade spilområdet og gå til safe zonen så hurtigt som muligt, og til mindst muligt gene for spillere, der stadig er i spil. Hvis I dør inde på midten, og det er svært at overskue, hvordan I kommer herud igen, og der er meget kamp rundt omkring jer, så gå ud til den nærmeste kant af banen, og følg kanten rundt, indtil I når herom til. Sådan så, at I ikke vader ind midt igennem alt muligt krydsild. Hvis man har set en kugle ramme en modstander, og denne ikke reagerer på det, så har enhver spiller mulighed for at kalde en modspiller ud. Hvis man benytter den regel, så skal man være 100% sikker på, at kuglen ramte modstanderen. Man skal se kuglen falde eller springe af personen, og være helt sikker på, at man ikke bare ser kuglen forsvinde ind i modstanderen til løb eller skygge. Når man bruger den regel, så skal man sige, du er ramt, klart og tydeligt og i bestemt form. Det vil sige, det må ikke udformes som et spørgsmål. Hvis man bliver meldt ramt på denne måde, skal man forlade spilområdet og gå til safe zone uden diskussion. Hvis der er noget at diskutere, så diskuterer vi det herude. Hvis man er inden for 6 meter af en modspiller, må man ikke skyde på vedkommende på grund af den lovbefalede sikkerhedsafstand. I stedet for at skyde, så sigter man på modspilleren og siger, bang, du er død, i bestemt form. Igen, det må ikke udformes som et spørgsmål. For at bruge denne regel, så skal man være inden for 6 meter af sin modstander, og have klart og præcis sigte på sin modstander. Denne her regel fungerer selvfølgelig primært, hvis man møder en forsvarsløs fjende. Man kommer rundt om en bygning, vups, og der står Jakob med ryggen til. Han har ikke set mig, så jeg kan stå fuldstændig sådan, og i det perfekte sigte på ham. Han er fuldstændig forfærdet, så kan jeg sige, bang, du er død, og siger hvis nu Jakob han godt vidste, at jeg havde stået her og prustet som en elefant, fordi jeg havde løbet, og så kommer rundt om hjørnet, og Jakob han står og er klar, han sigter på mig også. Så er det den der med bang, du er død. Den er ikke helt klar, så kan man sige, bang, du er død, og så siger vi det til hinanden samtidig, eller næsten samtidig, eller jeg bliver panikker måske, og skyder efter mig eller andet. Og hvis det sker, så går man bare begge to ud. Hvis man ikke er interesseret i de der close encounters på den måde, så lad være med at løbe tæt på modstanderne. Banen er tæt derinde. Spil fornuftigt. Fordi man kan godt risikere, især når man går ind i husene, at der pludselig er en modstander ret tæt på en. Så vær hensynsfulde. Husk 6 meter reglen. Den der bank der, kan vi ikke lide fokus på, når vi ser bank, så skal det erstattes af et skud. Det skal ikke erstattes af en lille lav lyd, hvor du bank død. Det skal være kommet som et skud. Jamen altså, klart og bestemt form. Det er ikke sådan noget viske noget. Det er bang, du er død. Altså, vedkommende skal kunne høre det. Ved tvivlsspørgsmål. Hvis 2 spillere siger bang, du er til en anden samtidig, eller næsten samtidig, så tæller begge spillere som ramt. Man skal altid have hovedet med, når man skyder rundt om eller op over alle massive dækninger, som for eksempel mure, plankeværk eller jordvolde. Det vil sige, at jeg kommer frem til en dækning. Jeg kan komme ud her, så laver jeg ikke den her udenom. Jeg har hovedet med ud. Jeg har hovedet med op over. Jeg har hovedet med under. Uden op måske. Altid hovedet med rundt. Så man ikke bare stikker et gevær rundt, og så står der en eller anden stak lige på den anden side og får en salve lige med. Safe-zonen herinde, det er sikret område, det vil sige, at her må der ikke skydes over hovedet, og her behøver man ikke have maske på. Spillere, som stadig er i spil, må ikke skyde ind i safe-zonen på nogen måde. Hvis en spiller går ind i safe-zonen under spillet, så tæller han som ramt, og kan ikke gå tilbage ind i spillet.
Når man forlader spilområdet, så tager man magasinet ud af sit våben og skyder et par gange på semi for at tømme kammeret, før man går ind i safe-zonen. Det er alles pligt at hjælpe hinanden med at huske på dette. Det er en af de vigtigste regler, vi har hernede. For den koster øjne herude, hvis der er en, der kvejer sig på det. Og tænker, jeg har taget magasinet ud, og så måske tager et aftræk herinde, og der var en kugle i kammeret. Boing, så er der en eller anden mate, som der står med en kugle i øjet. Så første gang jeg ser en, der sådan valser herind med et magasin til et primærvåben, så hjælper jeg vedkommende med at huske at lade være med det. Så husk det. Pistoler og lignende, der sidder i hylstre, kan undtages fra det her, hvis de bliver i deres hylstre, fra det øjeblik, man træder ind i safe-zonen, til man træder ud igen. Første gang jeg ser en, der står med en highcapper og vifter med den med et magasin i, så går jeg fuldstændig bananas. Så lad være. Jeg hedder gå bananas. Det er meget energikrævende. Prøveskydning foregår lige derude. Maske på. Og så lige derude, jeg har stillet en kronograf op derude. Jeg lægger et målebånd op derude, hvis man er interesseret i nogle rækkevidder, hvis man er interesseret i det. Kronografen, det er bare lige at trykke tænd. Jeg har 0,2 grams kugler over ved mit bord, hvis man vil have præcise målinger. Ingen knive på banen, ingen pyroteknik på banen. Hvis en spiller kommer til skade under spillet, råber man reel skade og stopper med at spille med det samme. Alle råber videre, indtil spillet er stoppet. Hvis vi har en reel skade, så tager jeg det horn der, og så trykker jeg 3 gange, så trut. Og hvis I hører det, så lægger I bare jeres våben fra jer, der hvor I er, og kommer herud. Hvis der kommer uvedkommende ind på området, så råber man stop spillet, og stopper med at spille med det samme. Alle råber det videre, indtil alle har hørt det, og spillet er stoppet. Og der trykker jeg 2 gange, trut i hornet. Alle bliver på deres pladser, indtil en spilleder, det er mig, har vist de uvedkommende bort fra spilområdet, hvorefter spillederen vil sætte spillet i gang igen. Jeg råber start spillet og trykke trut igen. Og så kører vi videre. Det eneste sted, hvor der er risiko for uvedkommende, det er nede på den langside derovre, hvor vi har en gut, der går og lufter hunde og slår græs og alle mulige mærkelige ting, selvom han godt ved, at vi er her. Jeg skal nok forsøge at holde øje med det i dagens løb, men kommer I gående dernede og er i vild kamp og ser, der står en gut 2 meter fra jer med en hund, kigger surt på jer, og han ikke har maske på, så træk væk fra ham, og så råb stop spillet. Så kommer jeg ud og prøver at snakke med noget mere. I alle tvivlsspørgsmål og i alle konflikter er det spillederen, der har det sidste ord. Det er mig. Hvis jeg siger noget, som I er utilfredse med, eller generelt bare er dum og irriterende, så brokker jeg til vores fungerende formand. Han står lige derovre i blå jeans, og så sætter han nu på plads. Eller noget. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til det her umiddelbart? Nej. Der er en masse værn ude på banen. Altså plankefort og dækninger og ting og sager. Nogle af dem er i bedre stand end andre. Nogle af dem, der kan man se, at væggen lige så nærmest hænger. Når I går ind i dem, så bevæger jeg forsigtigt. Der er sådan lidt skrå kanter og lidt mudder inde i nogle af dem. Og sådan lidt sådan vægge, der bliver væltet, og sådan er man ved at glide til fat i land, så kan det godt være, at man får sådan en helt væg med ned. Så pas på, når I gør det. Vi skyder ikke ud igennem huller, som ikke er så store, vi kan få en knytnæve ud igennem. Så det vil sige, hvis man sidder bag ved et værn, der består af sådan nogle af de der western-planker, hvor der er sådan nogle sprækker, hvor man kan få en hel finger ud igennem, man er velkommen til at sidde og kigge ud af dem, men man må ikke skyde igennem. Bliver man ramt ind igennem sådan en sprække af sådan et random skud, så er det bare ærgerligt, man er stadig ude. Men lad være med at sidde og sav på værnene for at irritere hinanden, for det er bare camperagtigt og taberstil. Så det har jeg glemt noget? Nej. Banemarkeringerne på den side derovre, der har vi skellet ind til plantagen. Der er også spændt sådan en blåt ræb ud. Lad være med at krydse det, så kommer ham spaden med hundene. På den side her, der har vi væggen, og så sådan nogle orange pinde, der godt kan være lidt svære at se, fordi græsset er ret højt. Men altså hold øje med dem, det derinde, det bruger vi ikke. På de 2 sidste sider, der er der markskel, og så en række af små træer. Vi spiller ud til træstammerne, og ikke forbi træstammerne. I er velkommen til at gå ud i det skæld, og ligge og kravle i det, og det er alle sider, men kun på indersiden af træstammerne. Nogle spørgsmål? Nej? Gør jeg klar så hurtigt som muligt. Det første spil kommer til at foregå på noget, som jeg forklarer om et øjeblik. Når I er klar, så stiller jeg ind på midten, så jeg kan se, hvem der er med i starten, og hvem der godt kan sidde over, og så deler vi nogle hold.